Tak fordi du kom. Ja, I dag så har vi en lille optagelsesprøve for, at om vi kommer med på holdet i dag. Så jeg håber, du er klar på. Yep. Yes. Ja, du er bare i gang med at tage ind vores mange bolde. Nå, så ja. Ja, okay. Hey, dreng, kom her. Ja. Jeg hørte, du fik en chance af vores manager. Ja. Ja, jeg glæder mig til at se dig her i træning i dag. Tak. Og så håber jeg ser dig på holdet. Yes. Så ja, jeg er anført på holdet. Okay. Så ja, mig kan man så have meget fra. Okay. Men bare ud og spille noget fodbold. Okay, coach. Jeg er fri. Sådan var den i. Det er godt. Nu. Hey, der straffe der. Nu var den i. Du tager. Score, så er du på holdet.